Ja. Og nu er det sommerferie. Og så gik tiden, og det er jo meget symptomatisk i virkeligheden for det at være sådan en småbørnsfamilie. Så nu har vi fået passet alle, næsten. Næsten. Ja, der ligger en lille en derude. Det gør der. Så jeg er jo psykolog. Jeg er læge. Ja, og så er vi og forældre. sammen danner vi par, ja. Ja, vi er forældre til Ingeborg og Margrethe. Ja. På henholdsvis 5,5 og 9 måneder. Ja. 10 måneder. 10 måneder, ja. Ja. Så det vi vil med den her podcast, det er jo på en eller anden måde, fordi i hvert fald, jeg har bare bemærket tit, når jeg er ude og holde noget oplæg, og når vi er ude og holde noget oplæg sammen, så vil folk gerne have sådan, du ved, det der kinderæg. 3 ting, de kan gå hjem og gøre, så alting godt i relation til de her digitale teknologier. Ja. Men det er jo mere omfattende end som så. Ja, hvis bare det var så enkelt. Ja, så det vi jo måske i virkeligheden gerne vil med den her podcast, det er at åbne op for en samtale, og måske generere noget nysgerrighed på, hvordan søren kan man forstå de her teknologier, og hvordan kan de udøve indflydelse Ja. i ens... Måske give noget inspiration også, ikke? Ja, præcis. Jeg har talt om at dele den op, så det bliver en første del med et teoretisk emne, eller et emne, vi angriber teoretisk. Ja. Og så kommer vi lidt mere ind på egne erfaringer. Ja. Hvordan ser det ud i vores eget familieliv? Så hvor skal vi starte? Kunne det være relevant med hjernens udvikling? Ja, så helt tilbage fra Adam og Eva. Ja. Hvad sker der, for vi ligger i vores mors mavesæk? Det passer ikke, men vores mors livmor, til vi bliver født og vokser op. Godt. Ja, okay. Ja. Glimrende. Jamen, vil du ikke starte? Jo, men vi kan jo... altså det hele, det baserer sig jo i virkeligheden på plasticitet som begreb. At hjernen, den er plastisk. Den er formbar. Og det er den sådan set gennem hele livet. Men vi ved også, at vi er mest påvirkelige i børne- og ungdomsårene. Ja. Og vi er til en vis grad selv herover, hvilke hjerneområder vi styrker, og hvilke vi negligerer lidt. Ja. Så hjernen, den kan jo i virkeligheden blive set som en muskel, man kan træne. Så bliver den stærkere, og samtidig kan den også syne hen. Hjerneområdet kan syne hen, hvis vi ikke bruger dem. Ja. Det er lidt groft sagt, ikke? Men sådan kan man se det. Okay. Så i virkeligheden, måske det man kan se det som, det er, at hjernens neurobiologiske udvikling er et direkte produkt af den psykologiske og sociale stimuli, den får. Ja, lige præcis, ja. Så de områder, man anvender, jamen de tager til i størrelse og styrke, og de områder, man ikke anvender, de svinder ind. Ja. Og hvordan... Det er jo et samspil med de omgivelser, det miljø, vi færdes i. Ikke? Præcis, ja. Epigenetik. Så hvordan er det, vi ligger inde i vores mors... Nu skal jeg nok lade være. Men vores mors mave. Og hvad sker der så? Vi fødes med et bestemt antal hjernenerveceller, og det er sådan relativt konstant gennem hele livet. Der kan så komme nogen til, så i hippocampus, vores hukommelsesområde. Og så i de første 6 leveår, så sker der et helt væld af synapsedannelse, altså kommunikationsveje igennem mellem de her hjernenerveceller. Og det sker sådan ret tilfældigt rundt spredt i hele hjernen. Og det er jo faktisk meget smart indrettet på den måde, at vi så netop kan tilpasse os et hvilket som helst miljø, vi måtte blive født ind i. Ja. Så hvis man tænkte det sådan lidt lavpraktisk, så hvis man bliver født ind i sådan en hvalfangerfamilie, så er der nogle særlige færdigheder, der giver virkelig god mening, at man opøver. Hvorimod hvis man bliver født ind i en meget sådan akademisk, boglig familie, så er der nogle andre færdigheder, så er der nogle andre samtaler ved bordet, som medfører, at der er nogle andre kognitive funktioner, som vi skal have udviklet. Ja, sådan kunne man godt eksemplificere det. Ja. Det er rigtigt. Og så efter 6-årsalderen, så sker der det, der hedder beskæring, pruning,
Så begynder vi at skære nogle af de hjernenerveforbindelser, synapser fra, som vi ikke nødvendigvis har behov for, sådan så vi gemmer noget kapacitet i hjernen der, hvor vi har brug for de evner og færdigheder. Ja. Så vi er jo født til at evolutionært at begå os i verden. Ja. Det er vildt nok. Ja, det er ret vildt. Det er smart, at så snakker man om vi er ved at udvikle en ny bevidsthed. Jeg tror, der går et par 100 år før vi lykkes at lave en så kompleks system. Tænker du AI? Jeg tænker AI, men lad os tage den i en anden runde. Ja. Fordi noget, jeg har bemærket, som jeg i hvert fald har været hæftet mig meget ved, det er de her sensitive perioder, eller, som jeg synes altid har været meget fascineret af. Ja. Altså, hvor der er nogle særlige perioder i tilværelsen, som på en eller anden måde indikerer, at her der har vi en mulighed for at træne nogle særlige færdigheder, fordi der er vi særligt sensitiv for den stimuli. Lige præcis, ja. Hvad kan man sige om de her udviklingsmæssige vinduer? Jamen, vi kan tage sådan et eksempel som sproget. Ja. Vores modersmål. Det har en særlig tidsperiode i spædbarnsalderen og de tidlige børneår, hvor vi får grundlagt vores modersmål. Ja. Og faktisk kan man se, at det topper op omkring 6 måneders alderen allerede. Fordi det er her vores fonemniveau, altså den mindste lydlige enhed, den bliver grundlagt. Ja. Og det er jo i kraft af pludren med vores forældre, og man ser faktisk, at spædbørn helt ned i 6 måneders alderen, der kan man faktisk høre forskel på deres pludren, afhængig af hvilket modersmål de har. Altså om de kommer fra Kina, eller om de kommer fra Danmark eller USA, så er der en særlig form for pludren, som på en eller anden måde indikerer, at der er et særligt modersmål, der er i gang med at blive trænet. Der er et ret herligt studie, som er lavet på engelsktalende spædbørn, som er 9 måneder gamle. Og så bliver de udsat for 12 lektioner mandarin, altså kinesisk. Ja. Den ene gruppe bliver eksponeret for lydklip og videosekvenser med en kinesisk sproglærer. Og den anden gruppe, de interagerer med en fysisk underviser i kinesisk. Og det man ser, det er, at de børn, der har haft en fysisk underviser, som jo er interageret med ansigtsudtryk og mimik, gestikulering, de tilegner sig faktisk lyde fra mandarin, altså kinesisk, samtidig med deres engelske sprog, og det gør den anden gruppe ikke. Altså dem, som der sidder og ser det via digitale teknologier? Ja, lige præcis. Eller? Det er ret fascinerende. Ja, og det er jo igen den der sociale stimuli, som jo er med til at virkelig sætte fod i den neurobiologiske udvikling. Ja, præcis. Vildt nok. Ja. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg var ude og snakke, og det er faktisk nærmest hver gang, jeg snakker med pædagoger i børnehaver og vuggestuer, men egentlig også i indskoling, altså, hvor de kan sige, at det er nogle gange, det forekommer, at de her børn her har sådan nærmest sådan et perfekt, det de kalder YouTube-engelsk. Ja. Men det er sådan meget kontekstløst. Ja. Det er ikke rigtig bundet op på noget, så det er meningsløst, men det lyder egentlig meget fint. Og så samtidig med det, så er deres eget modersmål faktisk ret ofte rigtig dårligt. Særligt måske efter, der måske har gået en lang sommerferie. Og der kunne man måske godt forestille sig, at det skyldes, at de simpelthen har været placeret for meget alene foran YouTube Kids, eller hvad det kunne være. Ja, og nu siger du alene. Ja. Vil du uddybe det lidt? Jamen, det kan jeg godt. Nu du spørger. Fordi hvis man kigger på forskning omkring digitale teknologier, netop sprogtilegnelse, så kan man se, at der er nogle sådan særlige forhold, der gør sig gældende i forhold til det at kunne tilegne sig et sprog. Og det er jo blandt andet, at det skal være socialt, der skal være den her sociale interaktion. Hvad skal man sige? Lydstimulien skal være af en vis kvalitet. Og i forhold til de her digitale teknologier, så kan man se, at der faktisk er en positiv korrelation mellem det, der hedder sig, at man sidder sammen med barnet og ser noget, taler med dem, altså det, man kalder co-viewing, så kan der en positiv korrelation. Men hvis man efterlader et barn
alene med en YouTube-Kids, så kan man faktisk se, at der er en negativ korrelation, altså sprogtilegnelsen bliver forringet, eller i hvert fald bliver ikke opøvet i den forstand, den ellers kunne. Ja. Og så synes jeg jo altid, det er meget interessant, det er at kigge på, det er jo selvfølgelig i forhold til digitale teknologier, og der kan man se, at der er en positiv korrelation, hvis man sidder sammen med sit barn og kigger på de her teknologier. Kan være, at man sidder og ser en Disney-film sammen, man snakker sammen om den. Men det, som alligevel er interessant for mig, det er, hvad som med den analoge stimuli, altså højtlæsning. Og der står faktisk, at den analoge stimuli og højtlæsning, det er den, som opøver sprogtilegnelsen allerbedst. Ja. Så på den måde kan man sige, jo, man kan godt få en positiv sprogtilegnelse ved at sidde, altså co-viewing, hvor man sidder sammen med sit barn, men hvis man virkelig vil tilegne noget sprogligt og sprogtilegnelsen, så skal man faktisk gøre sig umage og bruge tid på at sidde, måske og læse højt og snakke om bogen sammen med sit lille barn. Ja, okay. Så. Men det taler jo meget godt ind i den læsekrise, der er nu. Ja. Men, det gør det. Ja. Og det kan vi også lige komme tilbage til lidt senere, fordi jeg synes faktisk, at den her læsekrise, den er virkelig, virkelig relevant. Ja, måske der skal vi komme tilbage til den. Måske skal vi bryde vores lille finskrevet manuskript og så sige, hvad kan vi sige om den læsekrise, vi står i lige nu? Ja, jo, men det kommer jo faktisk lidt i forlængelse af det her med plasticitet, ikke? At hjernen den er formbar. Fordi jeg kan da i hvert fald huske, i Politikken havde et tema omkring læsehad. Der var et interview med en kendt læseforsker, Dr. Wolf fra Californien, som faktisk mærkede det på egen krop, det her med, at den dybde læsning, hun var vant til fra før, den kunne hun pludselig ikke finde frem til længere. Hun havde ikke fordybelsesevnen, koncentrationsevnen til særligt skønlitterært at sætte sig ned og bruge tid på det. Det kunne sådan i gåseøjne nærmest føles som spild af tid, så hun kunne ikke fastholde sin opmærksomhed omkring det. Og det beskrev hun jo lidt som, at det var vores læsemotorveje, altså alle de her synaptiske forbindelser, som simpelthen syner hen i de områder, der står for fordybelse, koncentration. Og i virkeligheden så snakker hun også om, at vores kritiske sans, den træner vi også i kraft af at sætte os ned og læse, og ikke bare skimmelæse. Nu er der så meget information, man skal sådan gøre sig bekendt med, så man kan hurtigt opøve og bare skimmelæse. Og så vores empati bliver også trænet i kraft af at læse. Man skal sætte sig i andre menneskers sted. Så der er faktisk mange ting, der bliver stimuleret der. Ja. Og læsekrisen kommer simpelthen af, altså du siger det her med, at der er sådan nogle neurale motorveje, som burde være motorveje, fordi vi netop har optrænet færdigheden at sætte sig ned og fordybe os, sætte sig ned og koncentrere os om en skønlitterær, eller for den sags skyld en faglig bog. Ja. Men det, der sker, det er, i kraft af, at vi ikke får trænet de synaptiske forbindelser, så går det fra en motorvej til nærmest sådan, jeg forestiller mig sådan en lille grussti på vej ned til stranden. Altså du ved, den er blevet så smal, at vi faktisk har svært ved at fordybe os i noget. Det er et meget godt billede, så den skal trampes frisk igen, den sti. Præcis, ja. Jeg ved ikke, om det der krisen stammer fra. Der er nok en masse andre faktorer, der spiller ind, men det er i hvert fald det, der sker sådan billedligt set på neuralt plan. Ikke? Ja. Så vi skal starte med at trampe grusstien, og så på et tidspunkt så asfalterer vi den og så videre. Og det hele handler om, at vi faktisk skal træne og sætte os ned og gøre det. Ja. Og nu ser du asfaltere, det er faktisk et meget godt billede på, at vi får bygget fundamentet, grundlaget for vores hjernestruktur i barne- og ungdomsalderen. Ja. Og det skal vi tage med os ind i voksenalderen. Ja. Vi skal simpelthen have opøvet de evner og færdigheder, for at vi kan begå os som voksne mennesker. Helt klart. Ja. Vildt nok. Og jeg tænker faktisk også i forhold til det her med at læse og dybdelæse og være kritisk tænkende, er måske også noget, vi ikke skal underkende, er mere vigtigt nu, end det nogensinde har været før, fordi vi har et internet, som flyder over med misinformation. Og hvis vi ikke er i stand til ligesom at sortere skidt fra kanel, jamen så begynder vi måske at abonnere på holdninger og ideologier, som ikke i virkeligheden er
der hverken er forskningsmæssigt belæg for at sige, men måske også kan være ret skadende for det samfund, vi jo nogle gange lever i. Ja. Og det er igen i barndomsårene, at vi har virkelig nogle gode muligheder for at tilegne os det fundament, der gør, at vi kan være kritisk tænkende. Man kan sige, at vinduet ligger her, ikke? Fordi når vi så først bliver voksne, så er vi simpelthen så rigide i vores hjerner, så det er svært at ændre på noget der. Ja. Så har vi jo også et andet vindue, og det er jo et, jeg sådan altid har været meget, meget sådan fascineret af, fordi det bliver på en eller anden måde meget tydeligt, at det her det er jo ikke kun et spørgsmål om, at vi sådan kognitivt mister nogle færdigheder og sådan noget, men der er også helt lavpraktisk nogle, hvad skal man sige, et funktionsniveau, som simpelthen kan blive hæmmet, som er mere end et kognitivt funktionsniveau, men som faktisk handler om synet. Ja. Jamen, det er jo meget interessant, fordi vi bliver jo født som spædbørn, der kan se 30 cm. Det svarer til afstanden fra brystet til morens ansigt. Og så igennem de første 12 leveår, der træner vi simpelthen vores synssans. Og børn, der for eksempel skeler på det ene øje, de vil så udvikle et dovent øje, altså hvor de simpelthen ikke ser normalt på det øje. Hvis de ser med begge øjne åbne, så ser de faktisk normalt, fordi det andet øje går ind og overtager hele synet. Så man opdager det ikke, hvis ikke man for eksempel går til lægen og får det undersøgt ved en børneundersøgelse. Og det er simpelthen fordi det neurale netværk i synskortex, som står for det, synet på det øje, det er ikke ordentligt udviklet. Og det kan man simpelthen tvinge hjernen til at få trænet det syn op ved at dække det gode øje til. Og det skal helst ske inden 8-årsalderen. Det lukker først rigtigt ved 12-årsalderen. Men så kan man faktisk få trænet sit syn op. Der. Og hvordan træner man det? Det er jo dig, der sidder og laver de børneundersøgelser. Så går man til øjenlægen og får sat en klap for det raske øje. Okay, så man tvinger simpelthen det dovne øje til at fokusere? Og... Lige præcis. Ja. Og så bliver der dannet de neurale netværk, synapser, som vi snakkede om før. Der er behov for at få dannet de rette billeder på nethinden. Man siger. Ja, det er ret fascinerende. Ja, det er det. Ja. Og jeg synes også, det er fascinerende, fordi når man så kigger ud i den store verden og læser, hvad børneøjenlæger de siger nu, så siger de jo, jamen vi har faktisk en stigning af børn, som der bliver nærsynet. Og det er jo ret ofte ikke, fordi de sidder og læser for meget, eller at de render rundt i New York, hvor de ikke har mulighed for at træne deres lange syn. Men de har måske siddet, det er i hvert fald børnelægernes egen konklusion, at der har simpelthen været for meget iPad-tid, hvor børnene ikke har haft mulighed for at kigge ud over de åbne vidder, ud over havet og se horisonten. Og sådan så igen en manglende stimulering af det lange syn medfører nærsynethed. Og så har vi så det her 12-års vindue, hvor det faktisk bliver irreversibelt. Og så kan man så ikke træne det op derefter. Men man kan så begynde at bruge briller eller kontaktlinser. Og det leder os jo på en eller anden måde lidt til den næste. Fordi det er jo sådan de fysiske færdigheder. Altså, og her kan vi jo nok ikke undgå at sige, at leg er ret afgørende. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg hørte en klog mand, der sagde, at leg på mange måder er jo sådan evolutionært ret meningsløst. Fordi hvis vi kigger tilbage på vores 200.000 år gamle sådan evolutionære udvikling som menneske, så har vi jo alle dage været i sådan et knaphedssamfund, hvor alt, hvad vi ligesom skulle, al energi, vi skulle mobilisere, skulle gerne bringe mere energi tilbage til familien. Og så alligevel så er det jo sjovt, fordi alle, i hvert fald pattedyr, har den her periode her, hvor de leger, hvor de bruger en masse energi, men der er egentlig ikke noget sådan formål med det. Der bliver ikke bragt ny energi til husstanden. Der bliver heller ikke reproduceret af andre små væsener. Så hvorfor er det, vi leger? Det er sådan, du ved, men det er ret væsentligt. Altså legen er hamrende vigtig, fordi vi får mulighed for
for at træne en masse færdigheder. Ja. Ja. Og du plejer at sige, at det er lejen af en øvebane til livet, ikke? Jo. Det er sådan gajolpakken, men det er jo rigtigt. Det er der, hvor vi træner dels selvfølgelig alle de fysiske færdigheder, som det at lære at cykle, lære at balancere, og det, men også lære at være i samspil med andre. Lære, hvad det vil sige at komme i konflikt, men også lære at komme ud af en konflikt, fordi børn, der leger, de er ofte i konflikt. Det kan vi jo også se, når det er vores egne børn leger. De er jo jævnligt i konflikt med hinanden, men hvis man ikke går ind og ligesom overtager konflikten, så formår de jo næsten altid at løse konflikten selv. Og det er jo en hamrende vigtig læring i forhold til også deres færdigheder som voksne. Så har vi jo nogle højere kognitive færdigheder. Det er i, der ligger vores impulskontrol. Ja. Det bliver jo i høj grad trænet gennem leg, blandt andet. Med vores venner. Vi skal lære at indgå kompromiser, sætte vores egne behov til side en gang imellem. Og det har jo i høj grad indflydelse på vores voksenliv, at vi har fået trænet den impulskontrol. Ja, lige præcis. Det har betydning for rigtig mange domæner i vores liv, at vi kan træffe nogle gode, langsigtede, konstruktive valg, både i forhold til familieliv, uddannelse, økonomi, politik. Ja, der er mange domæner, hvor det spiller ind. Og igen, hvis man ser lidt vores neurobiologiske udvikling i konteksten af det her, så kan man sige, man har ligesom, der er sådan den her 25-års tommelfingerregel, hvor man kan sige, at de første 25 år, det er der, hvor der er hjernen virkelig, virkelig plastisk. Der er den virkelig formbar. Det er også derfor, jeg nogle gange siger, man skal måske tage det lidt med ro, hvis det er, at man har små børn, eller teenager, fordi hjernen er ekstremt plastisk, indtil den er 25 år, ekstremt formbar, og man kan derfor lære rigtig mange færdigheder i den periode. Men ved 25-årsalderen, så begynder, det her store vindue her faktisk at være mere eller mindre lukket. Og det er også derfor, vi har sådan nogle udtryk som you can't teach an old dog new tricks. Og sådan noget. Det er jo en sandhed med moderationer, men ikke desto mindre meget relevant. Og med impulskontrollen særligt, synes jeg er interessant, fordi hvis vi ser vores højere kognitive funktionsniveau, og vi har de her 25 år til at træne det, og impulskontrollen er en del af de højere kognitive funktioner, så har vi 25 år til at bygge det stillads op. Og ved 25 års alderen, så står vi ligesom på den etage, vi står ved. Så det er ikke sådan, når vi er 25 år, så har vi den samme impulskontrol som alle vores jævnaldrende. Vi har kun en impulskontrol svarende til den etage, vi har bygget den til. Og det synes jeg bare er ret interessant, fordi impulskontrol er jo også noget af det, der gør, hvorvidt vi tillægger os vaner af uhensigtsmæssig karakter, jamen i virkeligheden på sigt andre former for afhængighed, hvis vi ikke er i stand til at gøre det, der er meningsfuldt, for til gengæld at forskyde noget, som tilfredsstiller noget umiddelbart lige nu her. Ja, og så synes jeg faktisk, Jonathan Haidt, som har skrevet Den ængstelige generation, som jeg helt klart vil anbefale alle at læse, det er, han har den her dobbelttese, der hedder, at vi har overbeskyttet vores børn i den fysiske analoge verden, og fuldstændig underbeskyttet dem i den digitale verden. Og jeg synes, det er ret relevant i forhold til legen, fordi jeg tror, noget af det, som børn måske har særligt brug for, det er den frie leg. Den usuperviserede leg. Den leg, hvor de kan gå ud og finde ud af, hvordan søren skal vi få noget sjovt til at fungere her sammen, uden at det er blevet medieret og faciliteret. Derved ikke sagt, at det ikke stadig kan give god mening at facilitere noget, men også, at man kan træde ud af legen som forældre. Der tror jeg, at vores børn vil kunne opleve en helt ny oplevelsesverden, som kan være vanvittigt værdifuld. Jeg ved ikke, om det relaterer til det her, sådan, men jeg vil gerne, at du måske lige fortalte om det med vores hjerner, der kan blive set som et rest eller sygt organ. Jamen det er rigtigt. Jeg tror nogle gange, så er vi tilbøjelige til sådan i vores samfund at kigge på et barn, eksempelvis mistrivsel, eller et barn, der måske lider af nogle opmærksomhedsforstyrrelser, at hjernen bliver set lidt som sådan et sygt organ, der skal aflastes.
Og måden, man kan aflaste tænker man så, er ved at stikke det med en iPad. Men måske i virkeligheden skal man vende den tanke lidt på hovedet, og så se hjernen ikke som et sygt organ, men som en muskel, som i virkeligheden skal trænes. Ja. Så hvis der er nogle udfordringer, så handler det ikke altid om aflastning, så handler det faktisk om eksponering for lige præcis de færdigheder, som er svære for barnet. Selvfølgelig i et omsorgsfuldt, trygt miljø, men ikke desto mindre, så handler det ikke om hele tiden at forsøge at aflaste, fordi så sker der jo det, som du har snakket om, så er der nogle områder, som måske syner ind og bliver mindre, og derved ikke så stærke og ikke så funktionsdygtige. Ja, på et helt neurobiologisk plan. Ja. Vi bevæger os videre til den del, hvor vi fortæller, hvad vi gør i vores egen familie. Ja. Hvordan ser det ud hos os? Ja. Vi famler også. Det gør vi. Jævnligt står i konflikter, men vi er alligevel også ret optaget af at skabe de bedste forudsætninger for en god barndom for vores børn. Ja. Og hvordan skaber du de bedste forudsætninger? Jamen, jeg synes, jeg er ret opmærksom på det her med sådan den usuperviserede leg. Ja. En masse stimuli. Reducere skærmtiden så meget, at vi af og til sidder og ser en film sammen, snakker om den. Af og til kan hun få lov til at se noget meget specifikt motormilde, hvis det kræves af os som forældre. Men vi giver aldrig adgang til en iPad. YouTube Kids er forbidden fruit. Så jeg synes, på den måde, der har jeg ret mange overvejelser. Og helt lavpraktisk, noget af det vi gør, eller jeg gør, jamen det er jo for eksempel i går, da Ingeborg har sin gode veninde på besøg, og de sådan går lidt i stå i deres leg. Og så tænker jeg, okay, lad mig prøve at facilitere et eller andet, skabe en ramme, hvor under den her frie leg kunne komme til udtryk. Og det jeg gør, det er, at jeg bygger sådan en forhindringsbane. Der var ikke nogen ingeniør, så jeg var også lidt bagefter sådan, er den sikker? Det må vi finde ud af. Altså jeg kom hjem, og så er jeg sådan, okay, har I kravlet rundt på trillebøger og stiger? Ja. Det ser ikke sikkert ud, men okay. Og jeg tror også faren til veninden, der kom, så var han også sådan, hold da op, det er lidt som da far han var ung. Men i hvert fald, altså det jeg kunne se, det var, at jeg byggede noget, jeg faciliterede en ramme, hvor under den frie leg kunne få lov til at udfolde sig, og de legede jo der i 1,5 time og grinte og lavede tage fat med hinanden og så videre. Det er også meget godt at mærke, at forældrene er ikke ængstelige. Ja, det er jo faktisk også en væsentlig pointe for Jonathan Haidt. Ja. Altså, jeg tænkte, nu må det briste eller bære. Ja. Og det betyder ikke, at jeg tager hende ud til rundsaven. Det betyder, at det er inden for noget, hvor jeg kan sige, hvis de falder, så slår de sig. Men der er ikke nogen værre gener. Og så synes jeg også, det eksempel med vores nabo, som gav os det her ældgamle legehus. At vi fik det fragtet over, og jeg tilbød hende ligesom at tage ejerskab ved, at hun skulle være med til at restaurere det, og I var jo begge to med, og I malede det, og hun malede det, og hun var med til at bygge gulv, og vi lavede terrasse og højbede til, og hun skruede alle skruerne i. Og du ved, det medførte jo også, at hun fik sådan et virkelig stort ejerskab, hvor hun nu kan invitere sine veninder over, og sådan noget. Så jeg synes, men jeg er meget optaget af at ikke ende med at lige et øjeblik. Altså, min far han sagde nogle vise ord på et tidspunkt. Ja. Hvis du synes noget er kedeligt, så er det fordi, du ikke er gået 100% ind i det med dit 100% nærvær. Så når jeg leger med hende, så prøver jeg at være meget nærværende og engagere mig i deres leg. Ja. Og så prøver jeg ellers at stille nogle gode rammer op, så vi sådan parallelt leger. Jeg laver mit, hun laver sit, og så inviterer vi hinanden ind i hinandens lege. Og det synes jeg fungerer rigtig, rigtig godt. Ja. Så du faciliterer den gode leg uden at overtage den, og giver et rum til en fri leg, og så gør du dig umage. Ja, og frigiver jo også en masse muligheder for, at jeg også selv kan lave nogle ting, fordi vi ligesom, vi kan blive inviteret ind i hinandens lege. Ja. Men Margrethe, det kan vi lige komme tilbage til. Hun er jo en meget, meget lille pige, så det er jo en helt anden måde, jeg er i kontakt med hende på. Men man prøver også at stimulere hende på bedste vis. Ja. Hvad med dig? Ja. Hvad gør du? Meget af det her, det sker jo også ubevidst, bare i kraft af at være. Vi er ude rigtig meget.
Sørge for at bruge naturen. Den tilbyder virkelig meget rum til at være fysisk aktiv og have nogle fede oplevelser sammen. Jeg synes også, der er, det kender vi nok alle sammen, at det der med at have være inden for 4 mure, det kan godt give rum til nogle konflikter nogle gange, som er helt unødvendige, bare fordi folk er trætte. Så kan man bruge naturens rum til at komme ud og brænde noget krudt af og klatre i træer, bruge vores motoriske sensorer, og det bruger vi rigtig meget. Og så en anden ting er, som jeg tænker over, det er at gøre noget en gang imellem, som er ubehageligt. Det er okay at være i en vandretur til Færøerne for eksempel. Der gik det pludselig op for os, at vi havde kørt hende i klapvogn, da hun var 5. Og det synes vores naboer der egentlig også var lidt mærkeligt, da vi først nævnte det. Det var det også. Men det har vi slet ikke set, at hun er blevet så stor. Og i virkeligheden har vi jo frastjålet hende en masse gode oplevelser med at gå og finde små ting på stien, eller succesoplevelsen ved, at vi så det jo selv på Færøerne. Hun gik op af et bjerg, 11 kilometers vandretur. Ja. Der var lidt konflikter og nogle dumleslikkepinde undervejs, men det blev en super fed oplevelse og en kæmpe succes for hende. Ja. Og igen hæv hun legen ind. Børn, de leger overalt, hvor de er. Ja. Så i starten var der en masse muggen. Altså muggeri, hvad hedder det? På den måde. Ikke muggen ost, men sure miner. Ja. Og så fandt hun ud af, at hun kunne løbe fra bæk til bæk og kaste sten, og på vejen hjem, der trillede hun ned ad de stejleste skrænter, og det blev en rigtig god oplevelse for alle. Ja. Så det her med at en gang imellem være i ubehaget og være så bekendt med det, cykle en tur i regnvejr, det er også okay, og det er egentlig en god træning til, når vi som voksne kommer til at stå i ubehagelige situationer. Ja. Nogle gange keder vi os. Ja. Det er også okay. Ja, man skal ikke konstant flygte væk i den her, fordi man oplever et streg for kedsomhed. Kedsomhed kan jo også åbne op for en hel verden af kreative tanker. Kedsomheden er jo også på en eller anden måde vores sinds måde at udtrykke, at vi skal have gang i vores fantasi. Vores fantasi, ja. Kreativitet, ja. Præcis. Ja, og bare i forhold til det der med at være i ubehaget, så er jeg nødt til lige at fordi meget af min praksiserfaring, altså som psykolog, handler faktisk rigtig meget om det her med at kunne være i noget ubehageligt i lang tid nok til at gøre det, der er meningsfuldt. Og jeg har bare sådan en samtale, jeg kommer i tanke om, med sådan en ung fyr, som havde fået det så svært med at være i ubehaget. Eller noget som helst, som var svært, at det at gå i bad var blevet så svært for ham. Ikke fordi det ikke var rart at stå under den varme stråle, men fordi det at gå ud af den varme stråle, ud i det lidt temperaturforskellen, som er koldere, at det føles simpelthen for voldsomt for ham. Så havde han jo så fundet på den strategi, at han kunne bare stå inde i badet så lang tid, at hele badeværelset blev et dampbad, så han mindskede simpelthen den friktion, det ubehag, der var forbundet med at stå under den varme stråle, til at gå ud og tørre sig. Ja. Og det er jo helt klart også noget... Det er jo sådan den yderste potens. Ja, det er jo sådan den yderste potens, ikke? Men og dertil, der ligger jo også en barndom, hvor der måske ikke har været særlig meget eksponering for det at være i noget, som kræver noget. Ja. Så en meget god, tænker jeg, tilgang, at man faktisk også træner. Jeg ved, David Ove, han kalder det sunde chok. Så kommer jeg altså til at tænke på i går, hvor vi var nødt til at få ændret nogle søvnvaner. Ja. Fordi vi har gennem lang tid kæmpet med, at vi går egentlig okay tidligt i seng. Begynder at putte 7:15. Men Ingeborg kan slet ikke finde ro. Nej. Og hun kommer alt for sent i seng. Ja.
Og jeg tror, det er et helt nyt emne, som vi i virkeligheden skal tage i en anden gang, fordi nu kan jeg mærke, at tiden den går, og jeg tror, vi skal til at runde af. Men helt lavpraktisk kan man bare sige, at søvn for den neurobiologiske udvikling er fuldstændig afgørende. Altså, for at vi overhovedet kan træne nogen som helst færdigheder. De skal bare have deres søvn. Så skal de bare have deres søvn. Altså, så det synes jeg også er et relevant tema til en anden gang. Så det var, ja. Fordi jeg synes også, at Margrethe, fordi hun er så lille, men derved også sagt, at der er jo virkelig også, mulighed for at tilbyde hende stimuli. Ja. Men jeg tænker, at det ikke lidt nemmere med hende? Det bliver sværere, jo større børnene bliver. Det er rigtigt. Men jeg vil sige, der er jo alligevel, du har selv lige nævnt det med de 30 cm fra morens bryst op til morens øjne, altså fordi ansigtsbløderen og ansigtsduetter. Ja, og der er der risiko for, at den skærm, den lister sig ind i samspillet mellem mor og barn. Ja. Fordi der er så stor en pull fra Instagram og diverse platforme. Så det risikerer at tage opmærksomhed fra babyen, ikke? Fra spædbarnet. Og vi snakkede om før, hvor vigtig den her bløderen også er i forhold til, bare sproglig stimulering er i forhold til at udvikle modersmålet og deres sproglige egenskaber, som allerede begynder at blive grundlagt her. Ja. Og jeg kan huske, da Ingeborg, hun var lidt ældre, hun kunne godt tale på det tidspunkt, og det er bare for at sige, altså det der med sådan digital dannelse, jeg arbejder med teknologi og dets påvirkning på mennesket og menneskets påvirkning på teknologierne, men jeg kan bare huske alligevel, trods min store viden, rationelle viden om de her teknologiers impact på os, så kan jeg bare huske på et tidspunkt, hvor jeg ved ikke, om du kan huske det, men jeg kommer ned fra kontoret, og så sidder der Ingeborg og leger sammen. Jeg kan huske det lige så tydeligt, fordi det er det vildeste, jeg nogensinde har fået at vide. Kommer ind og tænker sådan, fedt, nu skal jeg ind og være nærværende. Nu skal jeg ind og lege og hygge mig med min fantastiske familie og min underskønne lille datter. Og så kigger hun bare op på mig. Ja. Far må kun være med, hvis han ikke har sin telefon. Ja. Og det var så vigtigt, hun sagde det, men det var også, altså det var en kniv ind i hjertet, fordi det hun jo også fortalte mig, det er, at far, det du har vist mig gennem min levetid, det er, at telefonen er vigtigere end mig. Ja. Du er ikke nærværende. Du er ikke nærværende med mig. Når du har den med. Og jeg vil insistere på dit nærvær, hvis du skal have omgang med mig. Og det var jo på mange måder den vigtigste besked, jeg overhovedet kunne få, fordi så var det helt tydeligt. Ja. Digitale teknologier, fedt, brug dem i arbejdsregi, brug dem, når det er formålsbestemt, men i hvert fald for mit vedkommende. Jeg skal ikke have dem, når jeg er sammen med mine børn, fordi de frastjæler simpelthen det aller vigtigste, og det er at være en far, der kan være nærværende. Ja, det er rigtigt. Og nu kom det igen til at handle om Ingeborg. Det gjorde det, men det var Ingeborg, da hun var lille. Ja. Men bløderen og ansigtsduetter med den lille. Ja. Og så vil jeg sige en ting, jeg også bemærkede, du har gjort. Ja. Bare sådan de her dage, hvor vi har været nede på stranden. Så har jeg bare bidt mærke i, apropos den her ængstelighed, som du har kunne lægge fra dig, fordi, og som jeg også har sådan lidt, men det er, at du bare har ladet hende kravle rundt, og hun har selv fået lov til at kravle ned og mærke vandet, og sidde og røre ved de forskellige teksturer, der er i de forskellige materialer, hun kravler på. Og det er jo bare sådan nogle ting, som er så betydningsfulde. Ja, hun er jo på en eller anden måde et ubeskrevet blad, ikke? Og man kan se, neurobiologisk kan man nærmest se, hvordan, altså nu er hun blevet så gammel, så nu kan hun godt ramme sin mund, men man kan nærmest se, hvordan hun træner sin koordination, ikke? Hvordan de der neurale netværk, bliver, man kan nærmest se, hvordan de forbinder sig. Præcis. Det er ret vildt at jagttage sådan nogle små spædbørn, der skal tilegne sig alle færdigheder. Ja, det er helt vildt. Jamen, du sagde det også lige, da vi var udenfor før. Sådan, prøv at se, det er helt vildt. Hun kan faktisk nu lægge jorden ned i spanden, og så klappe bagefter. De der skridt, de tager det. Altså, man ser det fra den ene dag til den anden. Præcis, og man kan nærmest se, det er et neuralt netværk, der begynder at blive forbundet her. Det er ret vildt. Det er så vildt. Og magisk. Ja. Hvis der nu er én ting, som alligevel, sådan, selvom jeg ikke er glad for det, men hvis vi nu skal alligevel give sådan en inspiration, man kan give til forældre, der måske sidder og lytter til det her, som de kunne tage med i forhold til netop hjernens plasticitet og neurobiologisk udvikling. Hvad kunne være et godt take-home message? Jeg blev faktisk lidt inspireret af det, du fortalte, du havde lært fra din far, med at gøre sig umage.
Fordi det er jeg da nogle gange ked af i min relation til Ingeborg, at jeg ville faktisk ønske, at jeg var... Jo, jeg er rigtig nærværende, men nu er jeg på barsel, men i en travl dagligdag, der ser man jo faktisk ikke sine børn særlig meget af dagen. Så når man så endelig er sammen med dem, så være 100% nærværende og gøre sig umage. Ja. Og så er der så mange krav hele tiden i vores omgang med vores børn, synes jeg. Jeg hørte også et interview med, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, den psykiater, men det kommer også i rulleteksterne. Ja. Han anbefalede faktisk også, at vi havde en halv time hver dag, hvor vi havde en aktivitet med vores børn, som var 100% nærværende og uden krav. Ja. Fordi der er så mange krav til de børn hele tiden. Ja, det er rigtigt. Om at opføre sig ordentligt, og jeg ved ikke hvad. Så det blev lige lidt flere råd. Men gør sig umage og være nærværende. Ja. Og sætte tid af til det. Ja. Nemlig. Det er faktisk også en virkelig god pointe, fordi jeg synes tit, når jeg snakker særligt måske med fædre, så noget af det, de kan blive sådan nærmest blive sådan helt rastløse, det er, jamen det er så kedeligt, der er ikke noget formål med det, hvor jeg så også nogle gange siger, måske er formålet netop, at der ikke skal være noget formål, men det bare er dit nærvær, der er formålet. Ja. Og det plejer at resonere meget godt. Ja. Vigtig pointe at tage med. Ja. Skal vi runde af? Jo, hvis du ikke vil stille mig det samme spørgsmål. Nå, men jeg troede, du havde uddybet det her. Kom med det, lad os høre. Okay. Vi kan altid klippe sammen. Okay, så en ting, jeg synes er væsentligt, det er, og det er faktisk også noget, vi lidt har tænkt i forhold til den her sommerferie. Ja. Vi fik sommerferie, og så var vi afsted til Jylland, så var vi afsted til Skarø, så var vi afsted. Altså, du ved, og så gik det op for os, jamen det er jo, hvis behov er det her, det er jo ikke mit behov, det var heller ikke dit behov, det var heller ikke vores børns behov. Nej. Du ved, det var sådan et eller andet, en diskurs, nu skal vi på sommerferie, vi skal... Og så besluttede vi os jo for. Det var også lidt et behov, fordi vi skulle rundt og skaffe genbrugsmaterialer rundt i hele Jylland. Det er rigtigt. Men det er også en anden historie, som vi kan snakke om i en anden podcast omkring genbrugsmaterialer. Ja. Men det jeg tror, der vil være mit take ind i det her, det er, de her digitale teknologier, det er et festfyrværkeri. Det er LaLandia møder Disneyland, møder Djurs Sommerland samlet i en pakke. Og jeg tror nogle gange, så tænker man, hvis man skal hjælpe dem til noget andet, så skal man etablere et analogt liv, der er lige så action-packed, lige så springfyldt med underholdning. Så er det Tivoli, så er det LaLandia, så er det Jespershus, så er det kanotur, så er det, du ved, altså man stiller deres, du ved, så skal de til tennis, så til klaver, så til gymnastik. Og nogle gange, så tror jeg i virkeligheden, det er slet ikke det, der er modsvaret. Det er ikke det, der er modkuren. Jeg tror, modkuren er nogle gange netop bare at give dem fri. Ja. Altså, børn, de skal nok finde på at få deres hverdag til at fungere, og de vil finde lege, og de vil, men nogle gange bare let go og sige, ved du hvad, det behøver ikke være Tivoli hver dag. Så mere ro på. Mere ro på, og så klart, tænk lige over, hvor meget du bruger din egen telefon. Ja. Kig lidt indad. Før du kigger udad. Ja. Tak for det. Det var slet.